Hej og velkommen til den her video, som handler om rotterne, om genforening. Men i går, der fik jeg faktisk optaget de første optagelser, så det må I lige tage af, at den er blevet lidt forsinket, videoen. Men det går jo nok. I ser den jo nok alligevel. Selvom det er sådan lidt forsinket optagelse og sådan noget der. Men som sagt, det handler om, at Alma og Coco, Fnugi og Blackie, og på et tidspunkt Emma, som er gravid lige nu, at de er genforenet. Og lige nu, der er Alma, Coco og Fnugi og Blackie genforenet. Så, men jeg håber alligevel, I vil nyde videoen, selvom den blev optaget i går, og at der mangler lige et trin med nummer 2, hvor det var, at de kom ind i den lidt større transportkasse, jeg har. Så den del mangler lige, men det må I lige bære over med. Så men jeg håber, I vil nyde videoen, og nu er jeg i gang med at få dem der til at prøve at lære hinanden at kende igen. Det er Alma, og det er Coco. Og lige nu der er det i gang med at finde ud af deres forskelligheder. Hvem der skal være boss. Jeg tog bossen over fra det store bur, og så tog jeg Coco for at se, hvordan det går. Så lad os da håbe, det bliver til noget. Når de falder til ro, så kommer den næste rotte over til dem. Det er en hurtig video, da det her det er 3. gang i et større bur med kun vand og mad, hvor de er sammen, og der er ingen ændringer overhovedet. De slår sig ikke eller noget, de er søde ved hinanden, så det er dejligt, at Coco og de andre kan enes nu. Så det er rigtig, rigtig positivt, det hele. Så de har lækkert puttet med hinanden alle sammen også. Og så det her det er Fnugi, Alma og Blackie og Coco. Og det kører rigtig godt. Så undskyld, jeg ikke lige fik filmet den anden del af genforeningen. Så, men det må I lige bære over med. Så men vi ses til 3. del senere i dag. Ja, det her det var så 3. delen af forsamlingen af Coco og Fnugi og Blackie og Alma, som skulle sætte sammen igen som genforening. Og det går rigtig godt i det store bur her. Som I kan se, så har de rykket lidt rundt på det, jeg har lavet til dem, men det går nok. Der har vi så Blackie, og der har vi Fnugi. Og hernede i UFO'en der har vi så Alma og Coco liggende sammen. Så I kan godt se, at de har rumsteret lidt rundt, men de blev sat sammen i går efter alle de der ryg der mellem lille, større stik. Og det er gået rigtig, rigtig, rigtig godt. Så det, jeg kunne ikke være mere glad. Altså, så selvfølgelig har der været lidt ballade i nat, men selvfølgelig, de skal jo lige finde ud af, hvem der skal være boss igen og alt det der. Så. Men det lader til, at det går rigtig, rigtig godt med Alma, som ligger dernede sammen med Coco. At det går rigtig godt imellem de to, for det var de to, der havde et stort problem med, hvem der skulle være leder og hvem der ikke skulle være det. Så I får lige et stort udsigt af det store bur. Så der er de. Og desværre i går, der gik det der bur derude i stykker, så jeg måtte jo hen og placere Rollo et andet sted. Så nu skal jeg til at have købt nyt bur, så Rollo kan få underetagen. Og Emma, hun er jo selvfølgelig gravid, så det kan vi jo lige gå ind og kigge på. Kan vi lige gå ind og så se lille Emma, som skal snart være mor. Og her har vi så Emma. Emma. Her skal det. Det er så Emma. Det er hende, der plejer at være sammen med de andre piger. Alma, Fnugi og Blackie. Og hun skal også op på et tidspunkt, når ungerne har været født. Så skal hun så få genforenes med dem igen. Og det er jo ikke lang tid, hun skal være væk fra dem jo. Så det er jo heldigt, men så ja, jamen det hele det kører jo bare på skinner her. Så men som jeg plejer at sige til Emma hver gang. Kom med lidt drenge, ikke også? Ja, kom med lidt drenge. Det vil være dejligt. Så ja, det var alt for den her video her, den her gang med alle rotterne. Og som I kunne se, så går det rigtig, rigtig, rigtig fremad og godt med dem. Så jeg glæder mig i hvert fald til at få unger. Ikke også, Emma? Hun er lige derinde i det hus.
det der hus der. Så det er lidt svært at være spejlvendt her, så upsi, failure. Men det går rigtig godt med det hele, så ja, så er der jo ikke så mere at sige til det, men jeg skal nok give en update på, når ungerne kommer. Så kan I lige få billeder og videoer eller noget, måske. Kun måske. Så når det er sagt, så vil jeg til at lukke af igen, og så må I alle sammen have det rigtig, rigtig godt. Og hej hej!